Opvarmning af vand med fyrfadslys. Formålet med forsøget er at få temperaturen i vandet til at stige 30 grader eller mere på den mest effektive måde. Vi fik stillet nogle materialer til rådighed, og ud fra dem må vi selv bestemme, hvilke vi vil bruge. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé. Der er høj konduktion, fordi lyset, som er varmeleder, er tæt på det vand, som skal opvarmes. Vi sætter malertape over nogle af lufthullerne for at få så lille et strålingstab som muligt. Hvis ikke konvektionen havde været til stede, ville vandet være blevet opvarmet hurtigere, da det ikke hele tiden skulle bruge energi på at varme luften omkring koppen op. Fordi hver gang vandet har fået varmet luften op omkring koppen, flytter den luft sig, og der kommer igen noget nyt koldt luft, som skal varmes op. Hvis vi i stedet havde isoleret koppen endnu bedre, ville vandets temperatur være steget hurtigere, da luften omkring koppen ikke ville have haft en så stor betydning. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Vi er nu interesseret i at finde ud af, hvor stor en del af energien fra stearinlyset er blevet overført til vandet. Den såkaldte nyttevirkning. For at finde nyttevirkningen er vi nødt til at finde den energi, der er blevet tilført vandet. Og det gør vi ved at bruge denne formel. E er lige med M gange C gange delta T. Vi ganger altså vandets masse med vandets varmekapacitet og ganger det med temperaturstigning. Altså E er lige med 0,1 kg gange 4186 joule kilograder gange 30. Og det giver så 12.558 joule. Herefter finder vi så den energi, der er omsat i stearinlyset. Og det gør vi ved at gange massen af stearin, der er forsvundet med brændeværdien for stearin. Så kommer det til at hedde E er lige med 19,47 minus 18,92 gram gange 40 kilojoule gram er lige 22 kilojoule. Og nu kan vi så regne nyttevirkningen. Og det er så 1 nytte divideret med E omsat. Det er altså energien, der er blevet tilført vandet, delt med den omsatte energi for stearinlyset. Og det er 12,558 kJ divideret med 22 kJ. Og det giver altså rundt regnet ca. 57%. Derudover kan vi også udregne effekten fra fyrfadslyset. Effekten fra fyrfadslyset er lige med E-lys divideret med T. E-lys er den omsatte energi fra fyrfadslyset, som vi har udregnet tidligere. Og T er den tid, forsøget varede omregnet til sekunder. Altså 22 kJ divideret med 810 sekunder er lige med 0,02716 watt. Je repars à zéro.